til cykelkranen, det er jo, at der kan være meget grappen, jo, og den er forholdsvis hurtig og nem at køre med. Altså på grund af, at den er så hurtig, så er den nem at håndtere. Det lyder lidt mærkeligt, men det er det. Jeg hedder Kenneth Gørsting, og jeg er 47 år, og jeg har kørt kran siden 92. Og jeg kører kran 15 på denne forhold for udsigt Nordterminalen, mest med krab. Jeg kører hele tiden med håndtagene. Der er ikke et sekund, hvor jeg ikke gør et eller andet med nogen af håndtagene. Med begge håndtagene, faktisk. Når jeg kører de to timer, der, så har jeg ikke stille på noget tidspunkt. Hvis der ikke er et eller andet, jeg skal sige, radioen eller et eller andet, så kører jeg bare hele tiden to timer. Så er det næste mand. Og på talkranen, jeg var der overstået som anhunger, hvor de siger til mig, så siger han, kør hurtigt haft, siger han, ham gutten, der står anhunger, står siden af. Jeg står og kigger på den krog der. Så siger til ham, jeg tror ikke, han hørte det. Jo, den kører hurtigt nu. Går den ned. Så tænker jeg, hold da op, det her bliver lang dag. Det går alt for langsomt til mig. Det kan jeg ikke have sådan noget. Vi har også været med at tåre og løfte vindmølle, de der tårne der og sådan noget. Det kan jeg heller ikke. Det tager alt for lang tid. Der er mit tålmodighed, der er den opbrugt i løbet af ingen tid. Mange gange så har du en til, at der skal dirigere dig. Det har vi aldrig her. Det var lige til sidst, når popkanten kommer i. Så har vi en lugemand, der sådan dirigerer jo. Man stiller sig sådan set bare ud for, på nogenlunde, hvor du skal tage. Og så siger han stop, hvis du er ved at køre ned i popkanten. Ja, det er jo nogenlunde, der kan køre en fædre, ikke? Fordi du har været med så længe.